Hvad så sammen, og velkommen til en video, og i dag skal vi starte en ny serie, og det er simpelthen Skyblock. Og der er nogle gæster, der kommer til at være med de fleste af gangene, og det er Samuel. Ja, og han er frisk på en Skyblock, så vi går bare og laver en ny Skyblock. Så vi trykker bare på Skyblock, og så går vi ind og laver en ny Skyblock. Yes, og jeg går lige ud af F5, det var fordi jeg var lidt sat i introen. Skrå-is, og så siger vi, at vi gerne vil bare have normal. Yes, og så inviterer jeg lige Samuel til min ø. Og yes, og kan vi så godt sige, at vi har spillet en Skyblock før, så vi ikke noops, hehe. Og vi har en kode der, okay. Begynder du bare at flække træet, eller hvordan skal vi gøre det? Okay, jeg prøver at stå ud. Den har jeg. Og vi har spillet Skyblock før, vi var ret OP, og så kom der sådan. Og så viste at vi var Skyblock, fordi vi synes, det blev kedeligt, og så tænkte vi, så kunne vi sikkert lave en serie ud af det, så ja, det er sådan set det, vi er i gang med. Og jeg håber, I kan lide, at der er facecam på, I kan lide at se min fjes. Det er mange, hvor mange træer har du? Det er godt, så har vi masser af træ. Skal vi bare lade have en sapling? Ja, skal vi lave couple generator nu, eller skal vi lige... Skal vi bare lave couple generator nu? Ja, det er ikke en god start. Jo, tænker jeg. Nå, sådan, så kom. Okay, det var så lige der, jeg tænkte, at vi skulle sætte den, men fair nok. kan du bare lige putte den i kisten, så kan vi nemlig få lavet couple generatoren. Ja. Okay, er det ikke noget med, at man kan flække det første lag dirt? Jo, inde på midten i hvert fald. Det er så det, man sætter rundt her. Ja. Så her kan vi lige, vi kan lige så godt udnytte de her blocks her. Det er sådan den her. Der er lige sådan i kanten der. Ja, som der var det så lige lidt dumt. Så der er også svært ind igen. Jeg tror, man kan købe det i shoppen eller. Ja, okay, godt. Vi har spillet på den her server før, og så som sagt, synes vi, det blev kedeligt, så ja. Og det er cirka en måned siden, så har vi forløbet den på en anden server. Yes. Nå, og nu har vi været med dirt her. Okay, så det tænker jeg, vi skal lave en couple generator med. Okay, så hvad tager vi her? Okay, så jeg kan huske, at når man laver en couple generator, det er 500 år siden. Okay, vi gør sådan her. Hvis jeg sætter bare lige kun det, vi har brug for. Sådan der. Okay, så tænker jeg, at vi gør sådan her. Det skal vi lige have bygget ud af her. Og der er også aktion herinde. Så. Åh. Og vi skal have... Ej, det kan vi jo ikke. Der skal ligesom være to der, hvor nettet skal være. Så bliver det sådan noget her. Okay, jeg kan ikke helt huske, hvordan der er, man bygger det. Jeg kan godt huske det. Okay. Ja, den har ikke ribt mig, da den ikke bliver godt. Sådan. Det skal være den her. Altså Mise er selvfølgelig begge to. Sådan, bang. Men der så tager vi også. Okay, så kan vi få lavet vandet her. Og så skal jeg... Er det omvendt? Nej, det er ikke omvendt. Så skal vi have mine ned her. Kan I prøve lige, må jeg låne en isblok? Undskyld, hvis vi laver nogle fails eller noget, fordi det er lidt tid siden, vi har spillet. Sådan der. Yes. Og så skal lave og spænde. Det bær. Så håber vi, hvordan det virker. Ja. Bang. Så. Yes, vores couple generator virker. Laver du bare en skrap hikaks eller noget, og så kan vi lige så komme i gang. Så når der er en krummer couple stone, så couple er lidt bedre end ja, træ til at bygge med. Så der skal man bruge, træ til at craft med. Og den der bone der, den skal man kun bruge i nye situation. Nu bliver det så, man ikke kan åbne kisten med. Ja. Kan I se, hvor lang tid vi har optaget her? Vi har optaget i 4,5 minutter. Episoden bliver nok mellem 8 og 10 minutter lange. Eller længere, hvis vi ikke bruger max i tiden. Yes, og vi har sommerferie, så vi kan optage rimelig meget.
Så jeg spørger, om vi har lyst til, om vi mister lysten eller noget, men det må vi se. Det er fordi, vi så spiller også på andre servers med et andet. Som vi også synes er ret sjovt at spille på, så ja, derfor. Ja. Hvor meget skal jeg hugge? Hvor meget har du? 8. Kan I bare lige droppe den til mig, så kan jeg lige bygge en større. Og selvfølgelig inden med Skyblock, der er fordelen, at det er meget nemmere at lave en mobfarm, fordi de er så højt oppe. Så en mobfarm er meget nemmere at lave. Og det er jo den her, man kan købe Village Egg. Ja, og inden på den her, der kan man skaffe Village Egg. Er det Quentin Kowari? Så ja. Det er den første episode her, det bliver bare ligesom en starter episode, hvor vi starter ud. Og så bliver det mere avanceret de næste episoder og sådan noget. Mm. Så. Og vi har en ko, der lige synes, det er sjovt at skubbe til Samuel her. Jeg flykker lige crafting table. Vi spiller på 1,8. 0,9. Du kan også crafting table til mig lige. Tak, skal du have. Bange lange. Okay, 10 kobler, så kan jeg kan lige bygge lidt mere. Og vi prøver at gøre øen firkant, gør vi ikke? Så er det nemmere at lave ting på og sådan noget. Jeg bygger lige en blok over noget. Yes. Ja, det er min kompestorm til at gøre en dag. Så det var sgu smart, du. Jeg skal lige passe på, at vi skal være kål ud over. Hej. Mathilde. Nå ja. Og det der, det er Mathilde. Jo, vi har optaget 7 minutter, så jeg tror snart, vi skal slutte afsnittet her. Det er som et startafsnit, det her, så... Ja. Ja, fint nok. Vi sidder op til om aftenen lige nu, så ja. Jeg håber, I som kan synes godt på den her video her. Der kommer sikkert mange flere. Ja, jeg tror i hvert fald, vi har løst den. Lige nu har løst den rimelig stor i hvert fald. Fordi vi synes, det er sjovt at spille Skyblock. Og så gælder det bare om at blive rigtig OP og få en charting table og alle mulige vilde ting. Og hvis jeg tænker på, hvorfor det er, jeg skriver og sige nyt enten, det er fordi, at jeg spiller på min søsters kort, fordi min egen kort virker mere. Så det er derfor, han har lidt underlig navn. Og han er måske også lidt en pige, men det er så andet om. Men jeg tror, vi skal til at slutte af, så Samuel, skal vi ikke bare gå og lave outroen ved siden af vores træ? Så ja. Jeg synes bare, at vi ses herfra, og tak for første afsnit. Ja. Hej hej.